og jeg har den kolde krig, og til det her så har jeg opstillet nogle problemstillinger og en formulering, der lyder på, hvad var årsagen til sejrherrenes konflikt, og hvem havde ansvaret for den kolde krig. Jeg havde så opstillet nogle problemstillinger, der lyder på, hvad skete der under optakten til den kolde krig, hvad var reaktionen på USA og Rusland i forhold til de her omstændigheder, og hvem stod egentlig med ansvaret til sidst. Så. Men det var jo sådan her, at de her omstændigheder, der var i optakten til den kolde krig, det var faktisk lige i slutningen af 2. verdenskrig, hvor faktisk russerne kom fra østsiden, og England og USA kom fra vestsiden og begyndte at trænge ind mod Rusland, eller Tyskland, og dermed sådan set stoppede konflikten på Tysklands side. Dermed så var det sådan, at de indtog det her Tyskland ved, at de faktisk, de tre magter, som jeg nævnte før, havde slået sig sammen via Atlantapagten, som oprindeligt startede med at være USA og England, men så blev Rusland inviteret. Og sådan set, så har vi så den her tale, der bliver afholdt af Roosevelt, præsident af USA, i det her givende år. Og der siger han sådan set, at selvom da de havde på det her tidspunkt invaderet Tyskland, eller de havde ikke sådan invaderet Tyskland, men de bliver ved med at snakke sammen og siger, at den her uundgåelige uoverensstemmelse mellem stormagterne må ikke finde sted. Og de skal blive ved med at have den her interesse med at skabe verdensfred. Altså, den her tanke med verdensfred, det var jo blandt andet en af de her tanker, der skaffede senere hen det, der hedder FN, som skulle opretholde det, som han også siger i sin tale, internationalt samarbejde mellem de her forskellige nationer. Men han nævner så blot også, at ligesom alle andre individer, så kan nationer heller ikke tænke ens, da de har forskellige opfattelser og tanker. Men den her tanke med, at det her internationale samarbejde, det skal så indarbejde med, at den her fremtid må ikke bruges som magtmisbrug, og det skal ikke udtrykkes via magtpolitik, altså via militær, for eksempel. Blandt andet, så siger han, hvad vi tror på med hensyn til et enkelt menneske, tror vi også på med nationen. At man kan samarbejde som menneske. Hvis man kan samarbejde som menneske, så mener han også, at man kan samarbejde som nation. Eller omvendt. Men pointen i, at man skal kunne samarbejde som nation og menneske. Ellers så sker der således også det, at der er de her, alliance, altså modsætninger. Altså det var jo sådan, efter krigen i Europa, så var der det her kæmpe tomrum, magttomrum her, som der skulle udfyldes, da Tyskland ikke var her længere. Og der kommer så Stalin ind og overtager de fleste af østlige egne, og det synes USA og England, det virker ret markant og direkte meget magtovertagende i det. Og så er det også sådan, at den indflydelse, som Storbritannien også skal udføre i Middelhavet, den kan de ikke opholde. Så der mister Storbritannien deres indflydelse. Men der kommer USA også ind, også samt Rusland, altså Sovjetunionen. Og det er der, hvor man opretter de her to store supermagter. Men de her to store supermagter har den her total modsætning til hinanden, at de har forskellig politik, hvor USA fører en liberalistisk og en
kapitalistisk politik, hvor Sovjet kører med en kommunistisk og en socialistisk politik. Og den måde, at de kører på, det er flerpartisvalg og enkeltpartivalg. Og også den økonomiske omstændighed, hvordan de fører økonomien, at det er det frie marked, og det er snarere det lukkede marked. Og det leder sådan set til min analysespørgsmål, hvordan reaktionerne var mellem de her lande. Og der får vi så et telegram, og der bliver kaldt det lange telegram, for Kennan, som er i Moskvas amerikanske ambassade, og faktisk sender den her lange meddelelse til, til Washington, altså udviklingsminister, og så dermed forklare om de her omstændigheder, der faktisk er. Og det er jo sådan her, at han forklarer ud fra hvad han kan se ud fra hovedstaden, og hvordan Rusland egentlig håndterer de her situationer efter Tysklands sammenbrud, efter 2. verdenskrig altså. Og det er jo sådan her, at han allerede sådan siger, sammenfatningen har vi her en magt, en politisk kraft, der er en fanisk og hengivet til, at den tro om, at man kan samarbejde. Altså, de kan ikke samarbejde, da de store modsætninger, siger han. Kennan. Og det her ønske med, at man kan harmonere, selvom man er så to vidt forskellige lande, det bliver udryddet, fordi at han påstår, at Sovjet ikke vil kunne gå med til at samarbejde, med mindre at det amerikanske system skal kunne falde, fordi det er den traditionelle amerikanske livsform, og den stats internationalitet, autoritet, skal brydes, for at Sovjet kan bevare sin væremåde og sikkerhed og nationalitet på. Så USA bliver tvunget til at få fjernet sine krav om nationaliteten. Og så fører han jo bare videre. Han kommer ind på punkter af den her ekspansion af kommunismen i Europa. Fordi på det her daværende tidspunkt, så fører kommunismen ud til folk, som er socialt udstødte, fattige og arbejderklassen, for at kunne hjælpe de her samfund. Men det tolker USA på en helt anden måde. Og dermed kræver han, at man ser tingene objektivt. Altså den her rigdom, i hvert fald, som der bliver hævdet til. Men ellers så kommer han med nogle punkter, hvorfor vi ikke helt skal være bange for den her sovjetmagt. Og det er jo fordi, at den arbejder ikke på planer. Altså med faste planer. Og det der gør den så uforudsigelig. Den heller ikke er skematiseret. Og det gør den lidt og spontant. Men frygten ligger ikke der endnu. Men han siger også blot, for at trykke os, altså amerikanerne, med at den her magt ikke behøver frygtes, da han godt ved, at hvis der bliver stillet en stærkere magt, så er det jo ikke til nogen fare, fordi så kan de godt se, at det er en dum idé at kæmpe. At Sovjet er generelt svagt, da han magten sådan set i det lands både politiske og nationale forhold ikke er særlig godt samarbejdsdygtige. Og den har heller ikke kunne vise sit potentiale teknisk set. Den har ikke kunne blive udsat for de her prøver. Også den indre system har heller ikke kunne lykkes på grund af den her fuldstændig totale ekspansion. Han mener, at den vil blive belastet på et tidspunkt, og det her vil så nok føre til deres sammenbrud, mener han. Også bare med den her diktaturundertrykkelse, der fører med den her kommunisme, at man har en ene hersker snarere. Og det fører også til, at kilden heller ikke føres til den her følelsesmæssige forstand. Det kommer han så til en konklusion med, at for at vi lige kan vide, hvad det her er, så skal vi se det objektivt, og vi skal heller ikke frygte situationen, men vi skal kunne forklare den til alle folk, så folk ved, hvad det egentlig er, der er med at gøre. Og det er vigtigt, fordi åbenbart så formulerer han stadigvæk tingene ikke særlig objektivt, men han formulerer det som om, at det er verdens ondeste, ondartet parasit,
Og det er vigtigt, at vi fører den her ting ud i livet, mener han. Altså, det er vigtigt, fordi han mener igen, den største fare, der er, det her er den største fare. Og det er ved at blive ligesom dem. Og det er jo der, hvor det strider imod det hele. Det her er faktisk grundlaget for det, der hedder Truman-doktrinen. Og Truman-doktrinen er sådan set det, der skal kunne forårsage til, at sådan set, at bremsningen af kommunismen. Og det er jo væsentligt for dem. Dermed indførte de også senere hen det her Marshallpakken. Marshallplanen her skulle sørge for alle de lande, der har økonomiske og politiske svage punkter efter krigen, og dermed fik den her pakke. Den takkede blandt andet Moskva nej til, da det ikke er dem, og da de godt kunne se, hvad det lignede. Jerntæppetalen giver endnu et slag lige i hovedet på Sovjet, da det nu faktisk hentyder til, at ja, vi har den her fine store magt, men det er sådan set, at den har de her bufferstater, og bufferstaterne bliver brugt som et forsvar mere set. Og det her jerntæppe, som fløj over de her stater, blev taget som et greb, og det er forkert politisk. Dermed så kommer vi også hen til en tale for selve Rusland, der faktisk ser det her fra et helt andet perspektiv. Da Marshallpakken blev indført, eller Marshallplanen, så var det jo sådan, at den overtog med et demokratisk jerngreb, eller med sin demokratiske klør, over nogle af de her bufferstater. Og det var forkert, fordi det forhindrer deres politik i at fuldføres. Det viser fra deres side, at USA er meget magtliderlige. Og det resulterer, og det smukke for deres øjne, det var, at de her lande kunne sådan løsrive sig for den her imperialismens klør, og danne en bane for en socialistisk udvikling. Det synes jeg, at det var smukt for dem. Men de her konflikter, det leder sådan set til mit sådan spørgsmål om, at sådan set, hvem der egentlig stod for ansvaret. Vi har ham her, Thomas Bailey, som faktisk forklarer senere hen angående om, hvem der egentlig stod med ansvaret. Og han påstår her nu, at det var sådan set lidt Rusland, da Krim, han slog den her hjælp væk, og ville danne en kommunistisk revolution, mente de, altså USA, og på grund af den her magtovertagelse, de her bufferstater. Det var ikke okay, påstået. Og det var næsten ligesom at skabe et psykisk Pearl Harbor, kalder det. Og så kommer vi lidt til det der med, hvem der forsvarer hvem. Og han skrev, for at forsvare Rusland, har hævdet, at russerne vendte mod amerikanerne, fordi amerikanerne først vendte sig imod dem. Og det leder til den her myten om den tomme plads, og det var der, hvor Krim, eller Stalin, susede ind på pladsen, eller jeg mener det var Kreml, der susede ind på pladsen der, for at kunne tage den her magttomhedsplads, fordi der var den her magttomhed. Men hvis vi lige kigger lidt på Bailey, så er han jo faktisk traditionalisten. Og hvis man er traditionalist, så kigger man faktisk på, at det er Sovjets skyld. Så det er jo ikke helt fair igen. Men hvis vi ser sådan på en objektiv plan, så er der også nogle foranstaltninger, som amerikanerne har gjort. For eksempel, der er nogle missiler tæt ved Rusland, der virker faretruende mod, mod Sovjet. Samt er der også den her Marshallpakken, som virkede sådan overvældende, at man skulle indføre deres politiske demokrati og liberalistiske tankegang og deres økonomiske system i de største dele af de europæiske lande. Det virker meget magtliderligt, og selv overtager nogle af de bufferstater, som Rusland tidligere havde taget et jerngreb over. Så hvordan man egentlig kan sige, hvems skyld det egentlig er, det ved jeg nu ikke rigtigt, at man lige kan konkludere på, men man vil kunne opstille skemaer om det her.